Hej og velkommen til. I dag skal vi dykke ned i en udfordring, som rigtig mange webshops kender alt for godt. Hvordan i alverden forvandler man egentlig omsætning til reelt overskud på bundlinjen? Okay, lad os springe lige ud i det. Kender du det? Du starter dagen, kigger på dine tal og tænker, jamen omsætningen ser egentlig meget fint ud, men hvor bliver pengene af? Hvis du bare kan nikke en lille smule genkendende til den følelse, så er du altså landet det helt rigtige sted. Vi starter med selve kernen af problemet. Det vi kalder paradokset om dyr vækst. Og det lyder måske lidt fancy og kompliceret, men situationen er desværre både simpel og virkelig frustrerende for mange. Og her har vi det så. Sort på hvid. Rigtig mange webshops oplever, at de vokser på toppen, altså i omsætning, men de tjener faktisk mindre for hver eneste nye ordre, der tikker ind. Væksten begynder simpelthen at koste mere, end den smager. Det er det her centrale problem, vi skal have løst i dag. Okay, lad os så kigge på den allerførste faldgruppe. Den handler om vores tilgang til kunder. Det er en total klassisk fælde, som er utrolig let at trampe lige ned i, især når man er super ivrig efter at vokse. Altså, den første og meget udbredte tro er jo, at mere trafik helt automatisk fører til mere salg. Det lyder jo logisk, ikke? Men den dyre konsekvens er, at man ender med at brænde et hav af annoncekroner af, uden at se noget som helst reelt afkast på bundlinjen. Det er lidt som at blive ved med at hælde vand i en spand med hul i. Den næste fej i den her vilde jagt på vækst er det konstante, og jeg mener konstante fokus på at skaffe nye kunder. Det virker som den oplagte vej frem, men konsekvensen, ja, den er, at de loyale, eksisterende kunder, du ved, dem der allerede elsker dit brand, de bliver overset og falder fra. Og gæt engang, det er lige præcis der, pengene virkelig ligger. Hvor mange penge taler vi så om? Nu skal du lige spidse ører, for det her tal, det er altså ret vildt. Du kan få mellem 4 og 10 gange mere værdi ud af at fastholde dine eksisterende kunder, sammenlignet med det koster at skaffe nye. Tænk lige over det. Det er et kæmpe potentiale, der bare ligger og venter. Godt, lad os gå videre til den næste kategori af fælder. De her handler om de lidt mere strategiske fejl, der tit bliver begået, når det kommer til prissætning, planlægning og valg af salgskanaler. Der findes den her sejlevede myte om, at e-handel kun handler om én ting. At have de allerlaveste priser. Men fælden her er, at du lynhurtigt ender i en nedadgående spiral, hvor du ikke længere sælger dine produkter. Du giver bare rabat på dem. Du konkurrerer på pris i stedet for på værdi, og det udhuler dit overskud fuldstændigt. Og hvad så med planen? Mange tror, at man sagtens kan drive en forretning på lidt tilfældige kampagner og en god mavefornemmelse. Men konsekvensen er jo et spildt budget og en totalt uforudsigelig, kaotisk vækst. Der er ingen klar retning, det er bare rent kaos. Den sidste strategiske fælde her er en lille smule mere teknisk. Nogle brands sætter prisen på deres egne produkter kunstigt højt, for ligesom at beskytte deres forhandlere. Men hvad sker der så i virkeligheden? Slutkunden er jo fuldstændig ligeglad med dine interne aftaler. De finder bare en konkurrent med en bedre pris. Bum. Okay, lad os zoome helt ind på selve maskinrummet nu. For den daglige drift er nemlig fyldt med små fælder, der stille og roligt kan kvæle både vækst og profit, ofte uden at man overhovedet opdager det i starten. Man tænker ofte, vi tager bare de manuelle opgaver, som de kommer. Og det virker måske fint, når man er lille. Men den dyre konsekvens er, at virksomheden drukner i administrative opgaver, mister tempo og går glip af salgsmuligheder, simpelthen fordi man ikke kan følge med. Man sidder fast. Rigtig mange webshops bliver drevet af et lille, superpassioneret team, der prøver at jonglere alt fra produkter til marketing. Det er jo beundringsværdigt, men konsekvensen er desværre ofte en total afhængighed af dyre bureauer og en fuldstændig mangel på kontrol over omkostningerne. Driften kan simpelthen ikke bære væksten. Nu har vi set på en hel række af fælder. Men hvad er løsningen så? Svaret ligger i et helt fundamentalt skift i tankegangen. Det handler om at gå fra den her dyre vækst til det, vi kalder smart vækst. Så hvad er smart vækst helt præcist for noget? Jamen det er i bund og grund en metode, der løfter både dit salg og din bundlinje. Og det allersmarteste er, at det kan gøres uden at øge dit budget. Det handler om at arbejde klogere, ikke bare hårdere eller dyrere. Vejen til smart vækst kan faktisk brydes ned i 4 ret konkrete skridt. 1. Fix din konvertering først, så hver eneste marketingkrone skaber reel indtjening. 2. Forlæng kundernes levetid og hent den der 4-10 gange ekstra værdi. 3. Byg en krystalklar pris- og kanalstrategi, hvor værdien er tydelig for kunden.
Og 4. Automatiser de kritiske processer, så I kan skalere hurtigere og tjene flere penge med det samme team. Og det bringer os til det allersidste, og måske vigtigste punkt. For efter at have hørt alt det her, så er spørgsmålet til dig. Hvilken af de her vækstfælder sidder du eller din virksomhed fast i lige nu? For husk, at det at identificere problemet, det er det allerførste skridt på vejen til at få det løst.